Jeg vil lige starte med at fortælle dem, hvad en trigger egentlig er. En trigger er en speciel form for stored procedure, som er bundet til en tabel, og den udfører så noget, når der sker noget med den tabel. Og det hele det sker automatisk, når man først har kodet det ind. Man kan altså sammenligne det lidt med en pistol. Når man trykker på knappen, så sker der noget, og så kommer kuglen ud i den anden ende. Triggers kan blive executed før eller efter en insert, update eller delete statement. Hvis man indsætter eller executer den før, så er det mest fordi man vil tjekke på dataintegriteten. Executer man den efter, som er det vi har lært, sker der noget efter man har indsat, updated eller deleted noget i tabellen. Man kan også godt lave rollback transactions, og en trigger kan også ændre noget data i en tabel og læse fra en anden tabel i en anden database, hvis det bliver nødvendigt. Og lige et kort kig på syntaksen bag, så kan man se her, hvordan det hele fungerer. Her kommer lige et eksempel på syntaksen bag et rigtigt eksempel. Her kan man se, hvordan den øverste linje står navnet, næste linje kommer så scopet, hvorefter at man kan se timing og condition. I det her eksempel er timing at after insert, det vil sige efter det bliver indsat noget, så skal den opdatere, som ses ved condition. Og alt det der er mellem begin og end, det er action, det er det der sker, når triggeren bliver fejret. Her kommer så lige et rigtigt eksempel på, hvordan en trigger egentlig fungerer. Først starter vi lige med at oprette to tabeller. Den ene tabel, shop order, hvor der kommer noget indhold i, og den anden shop log, hvor man så vil kunne se, at når der bliver indsat noget i shop order, vil det blive set i shop log. Altså en simpel log. For ikke lige at komme karambolage med allerede oprettede tabeller, indsætter vi lige det her. For lige at se om tabellen egentlig fungerer, laver vi lige en insert into. Og for så lige at få det vist, er vi selvfølgelig nødt til lige at lave en select funktion. Og lad os prøve at køre det. Som det ses, så kommer der noget ind i tabellen. Men vi sletter lige en select funktionen, fordi den skal vi ikke lige bruge lige nu. Vi skal nemlig lige have triggeren sat ind først. Triggeren kommer her. Så vi kan se, hedder den TRG shop order log, for man ligesom TRG står for trigger selvfølgelig. Og som det ses her, så bliver den allerede indsat. Lad os lige prøve at se, hvad der egentlig kommer ind i shop log. Der kom, som du kan se, er der en activity, der hedder insert, og så er det hvornår, at loggen blev oprettet.